Vi kom i gang kl. 5:30, og det sjove ved det var, at vi havde hele tiden sådan bare for sjov sat den 27. som dato helt tilbage fra december, men det endte jo med at komme til at passe. Men det trak lidt ud alligevel, ikke? Det trak lidt ud, men sådan er det altid lige, når man skal i gang. Når du har samlet en rig, der er mange ting, der skal samles på sådan en rig. Den består af rigtig mange bolde og skruer og kabler, så der var lige et par udfordringer, men det er jo bare at stå og vente på, hvad der kommer og få det fikset i en fart. Frosten og kulden spillede det ind? Ikke andet end det var koldt. Ja, jeg har en skærm her, der gør, at man sådan set aldrig behøver at gå udenfor, men det skal vi jo selvfølgelig alligevel. Men når man sidder herinde, så kan man herop, der er hele tiden styr på, hvad dybde bordet er i. Så vi se, vi er på 43 meter, vi er lige kommet i gang. Derudover så kan man se tendenserne i linjen her. Du kan se, hvor hurtigt at bordet bevæger sig nedad. Det kan man følge på her. Derudover kan du se, hvor meget vi trykker på bordhovedet med. Det er den røde linje der, og momentet, som der skal til for at dreje bordet. Yeah, see. That was with the tray.